Det glæder mig. I dette forsøg skal vi ekstrahere pigmenter fra blade, i dette tilfælde brændenælder, og identificere dem ved hjælp af TLC. Vi mordede brændenælden, således at pigmenterne var tilgængelige. Vi dubbede pigmenterne på vores TLC-plade. Og derefter satte vi vores TLC-plade i løbevæske. Stofferne fra vores brændenælde vil løbe med det mobile løb op ad TLC-pladen, og de vil komme kort eller langt, alt efter deres kemiske opbygning. Med det færdige resultat er vi i stand til at identificere de stoffer, vi har med at gøre. Dette gør vi ved at dividere et givet stofs distance med væskefrontens distance. Og ud fra denne værdi kan vi identificere stoffet. Således fandt vi ud af, at denne gule streg var karotene, den her var fenofytin, det her var klorofyl A, den her var klorofyl B, og den her hernede var xanthofyl